Jeg hedder Christian, jeg står her på hjørnet af Østerbrogade og Jagtvej på Poul Henningsens plads, hvor der snart om et par år kommer til at ligge en af de nye metrostationer. Jeg synes generelt, at metroen den er flot, og jeg er glad for metroen. Jeg synes, den fungerer glimrende, men jeg synes, at indretningen er lidt kold, kedelig og klinisk. Så mit ønske til den nye metrolinje, det er sådan set, at man kan gøre det lidt mere levende, på en eller anden måde inkorporere det miljø, det liv, der er rundt om stationerne. Derfor mit forslag til stationen her, Poul Henningsens plads, er, at lidt længere ned ad vejen her, lidt længere ned ad Østerbrogade, der ligger Idrætsparken. Jeg synes godt, man kan prøve at gøre lidt mere for udsmykningen af stationerne. Som sagt, prøve at få lidt mere liv ind, så mit forslag ville være, at man kunne udsmykke stationen her med noget af store landsholdsøjeblikke eller lignende inden for Idrætsparken. Jeg tror, det vil skabe noget mere liv, og det vil også give en anden følelse af rejsen. Altså, man kommer til en station, som ligesom er et billede på det liv, der er rundt om stationen. Det er mit forslag og mit ønske, ikke bare til den her station, men til hele den nye metrolinje.